Hvor er det meget? Bedre. Hvad skete der? Var det døje? Var det døje i sidste turneringskamp? Nej, nej, det var til, det var til EM. Okay. Sidste kamp mod Serbien. Nalbo eller noget? Ja, Nalbo lige. Godt at se. Kom med her. Det kan vi rigtig godt lide. Nye spillere godt lide at få en Nalbo i hovedet. Det er rigtig godt. David, kom ind. Goddag. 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 Velkommen til. Han siger, at han har været mester lige her hos dig. Oppe i Nordsjælland. Ja, det er i hvert fald det samme med stedet, ikke? So we'll just do some movement patterns, okay? Very, very simple stuff. So, like how you squat, how you lunge, how you move, okay? It's very, very simple. Does that make it any easier? Yeah, easier. Yeah. Good. Super. Så kommer der noget mere bold, så kommer der lidt stigningsløb, og så er der fodtennis. Og det er udelukkende for lige at få klikket op og føle, at man er fodboldspiller igen efter en lille ferie. Okay? Anker du først, så Victor kan se. Til start med, så er det power balance. Når man når til mig, så er det bare tofus front. Power balance fra mig, tofus front. Lige så stille for aktiveret. Behøver ikke at være nogen høj frekvens, som du kan se på Ankersen. Hvis du får klikket op, og hvad var det så? Så går du bare tilbage igen. Godt, Victor. Victor, du lærer det så hurtigt. Og så er det to fod sidetab. Du er fantastisk. Hænderne lidt længere ind under brystet her. Sådan der, så presser du op igen. Pust ud og slap af i banderne. To gange. Det er fint. God balance. Perfekt, Victor. Står her. Kaster den på siden af dig. Så bolden kommer, du skal time, flytte fødderne og sætter den i kort hjørne på en volley. Ja, på første touch. Er du med? 6 styk. Perfekt timing. Jeg kan lide det, mand. Nemlig! Det var dog satans, at det skulle tage så lang tid. Selvfølgelig. Jeg elsker det der touch. Du er for sød af dig. Jeg ventede på... Ja, det er min første dag. Ja, Victor. Det er der ikke noget, der hedder. Kom bare dig. 2-2, ikke? Jo. Selvfølgelig. Så kender vi ham. Det var eddermame på tide, mand. Uff. Ja, tak. 3-2 til Anker. Jeg kan godt lide det. Det er ligesom det skal være. 3-5. Ja, det skal den nemlig. 3-5. 8-5. Anker, du tager din første fodtenniskamp nogensinde lige nu. Det er du i færd med nu. 9-5. Matchbold. Victor vinder. Tillykke med det. Men nu har du fået klikket op, du har fået aktiveret kroppen. På hotellet der er koldt vand, der er mad kl. 7, det er om 52 minutter, så du kan nå tilbage og komme i koldt vand og så videre og så videre. Ikke? Velkommen. Ja, her må du vende dig til FCK til at være ordentlig med. Det er natt til fredag. Vi har forhandlet i 5 timer, 5 dager, med 2 forskjellige sportsdirektører. En som ble borte underveis. Stopp. Skal jeg stå? Jeg gleder meg. Yes.